skal lære. Hvem sorterer ud og piller fra? Hvem afgør, hvilke spørgsmål der skal stilles? Hvem fastsætter de korrekte svar? Det gør de, der kun har én interesse. At kapitalens guldvogn aldrig vælter. De, der kun kan være trygge, hvis de sikrer sig. At vi bliver ligesom vores forældre. Der er kun brug for de tre sikre jul. I en pengestyre samfundsmaskine. Den gamle er sådan set god nok. Han er bare temmelig meget af et skrål. Han tør ikke engang undskylde sin egen eksistens uden først at bede chefen om lov. Det er sådan, de vil have, jeg skal være. Det er det, de vil gøre mig til. Afrette mig til en evnesvag brik. De kan følge rundt på, som de vil. Der er kun brug for de tre sikre hjul. I en pengestyre samfundsmaskine. Der er kun brug for de tre sikre hjul. I en pengestyre samfundsmaskine. Mor kan være temmelig stram at bære. Hun har ikke andet i hovedet end ambitioner. Det har altid været hemmeligholdt for hende. At livet godt kan være mere end præstationer. Hun har meget store planer for min fremtid. Hun har allerede set mig som student. Hun er fuldstændig ligeglad med om jeg...